Hej. Wow, det der instrument er jo større end mig. Ja. Ja. Det kan det man, kan man sige. Hvad er det? Det er en tuba. Der har jeg det her er den lille tuba, og det er en lidt større tuba. Hvorfor har du to forskellige tubaer? Til dagligt på arbejdet bruger jeg altid det store instrument. Fordi det giver bedst bund og en anden type lyd. Den er en del større. Hvordan får du lyd ud af den? Så skal man blæse ind i det her mundstykke. Og så skal man summe med læberne. Så kommer lyden. Hvis man gør det, så kommer der lyd ud af tubaen. Og så lyder det sådan her. Wow! Skal man blæse ekstra kraftigt i en tuba, fordi den er så stor? Det er der mange, som tror, men det er faktisk ikke rigtigt. Jeg kan lige vise det. Det er næsten ingenting. Og grunden til, at man kan blæse let, er, at instrumentets mindste del er ved mundstykket. Og så bliver den større og større. Så hvis man blæser let, så bliver lyden større i takt med, at instrumentet bliver større. Så man behøver ikke at blæse kraftigt. En anden ting er, at oftest når man hører om tubaister, så er det store drenge, gerne lidt tykke, som spiller tuba. Men det passer altså ikke, for nu er der mange piger, som spiller tuba, og de er meget dygtige til at spille tuba. Så ligesom med andre instrumenter er der kommet tubaister i mange forskellige størrelser og faconer. Er det sejt at spille tuba? Ja, det skal jeg love dig for.